Hej YouTube, og i dag vil jeg gerne lave en video med Call of Duty Black Ops 2. Som I nok ved, eller jeg ved nok ikke, en af vores venner i den her kanal, han er gået ud og lavet sin egen. Så fordi han kan godt lide lave med anden. Jeg håber, at vi stopper den her kanal og like videoen, så vi kan komme lidt videre med vores kanal og få nogle flere ting og lave nogle flere gameplays og sådan noget. Så ja, lad os bare komme i gang. Det er jo nederen til at bruge, men jeg skal snart lave en unboxing mere af Call of Duty Ghost Prestige Edition. Jeg købte det over en hjemmeside, der hedder Amazon over i England. Det skulle være rimelig billigt der, men det tog så 2 måneder eller sådan noget, for at det kom. Det kostede 1.000 eller 2.000 eller sådan noget. Så det var rimelig billigt i forhold til, ja, hvad den har kostet. Har det kostet mindre, det ved jeg ikke. Bare lige meget. Så nu kan jeg lave gameplay på det her. Jeg har også Battlefield 4. Det skal jeg lige spille nu. Nu er det zombie og LAN party. Alene og som I ved, så er det rimelig new til det her spil. Og det er ikke altid for godt for mig. Prøv lige en gang til. Fint nok, synes jeg. Det er svært at starte med nothing, men bare med fuld håndstol. Lidt svært.
et eller andet, whatever. Fandme det er svært. Fuck, det er svært. Nej. Nej, jeg er nu. Jeg prøver bare for rundt 5. Åh, det er godt. Så smadrer jeg lidt. tak for i dag, og der kommer nogen, hvor jeg er meget bedre. Så vi ses. It was pretty much it.